Der var den. Så er vi i Puerto Muniz, hvor vi har spist frokost. Og der er nogle meget fine havbade. Og nogle meget fine klipper hernede til at starte med. Og en meget, meget fin vej i baggrunden, som vi har kørt på med 17.000 hårnålsvinge lige efter hinanden. Det er ikke der, de bader. Det gør de. Ja. Der var faktisk nogen derude at svømme lige før. De her fine klipper, vi kan kigge på. Solforskændet klippe her i baggrunden. Der har været nogle store fine bølgeskud. Det vil selvfølgelig ikke komme nu, og jeg filmer, det er klart. Sådan skal det ikke være. Der var lidt derude i baggrunden. Der var igen.